Jeg synes, People Tools 360 graders lederprofil er anderledes end de andre værktøjer, jeg har kendskab til. På den måde, at man tillader i gåseøjne personen at være sig selv. Altså, man kan få lov til at beholde sin egen identitet i forhold til, hvad andre siger. Og det her med, at når en leder bliver vurderet på den måde, at både chefen siger noget, og medarbejderne og kollegaerne siger noget, så er det jo vigtigt, at man også kan se sit eget billede, og har fået det billede gennemgået først, sådan så man har en selvforståelse, som er på plads. Og det synes jeg, værktøjernes opbygning leder frem til at gøre. Og det synes jeg er en positiv ting. Jeg synes, at nogle af de andre værktøjer måske har den tendens, at man har en sandhed, og så skal det være rigtigt. Og det er det jo ikke. Jeg synes, der er mange sandheder i sådan nogle analyser. Og det er jo ikke kun analysen, der har ret, kan man sige. Det synes jeg også er en vigtig ting. Og det bruger vi meget tid på at diskutere. Men det kan godt være, at analysen siger sådan her, men hvad gør du så til hverdag? Og hvordan får du det til at harmonere med den måde, du godt ville gøre det på? Og sådan noget. Sådan så det ikke bare er sådan en stempel, man får i panden, og så ser man sådan ud. Ikke?